Så du aftenshowet i går? Nej, det gjorde jeg heller ikke. Jeg så i det hele taget ikke ret meget fjernsyn i går. Hvor utroligt det end lyder. En af vores mediestjerner har nu fundet vejen til tv-skærmen. Mm. Og i går var han så inde, og nu skal man ikke lægge ordene i munden på. Jeg synes da godt nok, at hende Rie, der interviewede ham, hun var lettere rundt på gulvet. Hun kunne ikke rigtig finde hovedet og hale noget som helst. Hun var faktisk det, man kalder befippet. Men det er der måske heller ikke noget at sige til, når man står over for the man himself. Det er Hugo. God formiddag, Hugo. Hej, hej. Hej. Du var en tur i fjernsynet i går, hører jeg. Er du bimmer? Ja, jeg var over til noget, der hedder Aftenshowet. Ja. Ja, og det var en dejlig oplevelse. Jeg blev interviewet af en af de smukkeste kvinder, jeg nogensinde har talt med. Ja. Wow. Og jeg kan godt se, at det var dejligt. Hun sagde, at jeg var blevet kult. Ja, det hørte jeg også. Og det er der flere og flere, og vi snakker meget om det der kult. Ved du, hvad det er? For jeg ved nemlig ikke rigtigt. Jeg kan forholde mig til spandauer med creme, for det ved jeg, det må jeg ikke få for min kone, fordi det er farligt, hvis nok for mit hjerte. Men kult, det ved jeg ikke rigtigt, hvad det er for noget. Jeg tror, det er sådan noget, du ved, lige inden noget bliver sådan hipt, eller kommer på mode, eller noget, altså sådan noget, alle går og snakker om. Og ved, altså alle de smarte, ikke? Så er noget kult. Ja. Tror jeg. Jamen det er nok så, jeg tror du har ret. Jeg synes det er vanskeligt at definere. Jamen det er meget svært, det har du ret i, Hugo, men altså jeg synes, at man må ligesom sige, at med alle dine optrædener efterhånden i diverse medier, ikke? Både her hos os og i alle mulige blade, og nu altså også i tv. Altså er du ved at blive vant til opmærksomheden? Jeg begynder at føle mig en anelse senevandt på de internationale medier. Ja. Det må jeg indrømme. Det gør jeg. Og jamen, det har jeg det faktisk ganske fint med. Jeg fører mig frem. Ja, og vi kan lide det, Hugo. Ja. Og så tænk sig i går, de har også fundet sådan en flink dame, nu jeg kan skise mig ikke huske hende. Hun havde, det var sådan en, der ved, hvordan sådan en livsstils en. Ja. Hun var også venlig og smilende og sød og rar, og hun udtalte sig i øvrigt så pænt om mig. Det var da dejligt. Og så tænkte jeg, min gamle chef, Per Larsen, havde de skisme også fundet frem. Og han sagde også pæne ting om mig. Nu har Per altid været en meget, meget flink mand, så jeg aldrig oplever ham sur eller galt. Så jeg tror kun, han kan være høflig. Men det var da godt nok dejligt. Ja. Og så kronen på værket inde i selve studiet, hilste jeg på min gamle bekendte, den nuværende rigspolitichef, som har været politimester heroppe i Aalborg. Jamen, jeg var helt ør i knolden, dengang jeg kørte hjem. Jeg kørte også helt forsigtigt, fordi jeg tænkte, det andet skulle med at køre i grøften. Alle de, så var det jo kendte mennesker i studiet, men hende der er studieverden, jeg kan der var noget. Sige dig alt. Det kunne vi fornemme ud bag skærmen også. Jamen, jeg kunne... Ja. Hugo, må jeg spørge dig om noget? Jeg kunne, ja, det må du gerne. Du er jo fra Nordjylland. Og hvad hedder det? Kan det blive for meget? Altså, du siger, du fører dig frem, ikke? Kan du lige pludselig, kan det gå den anden vej? Kan de få nok? Ja, jeg tror, der på et tidspunkt, så finder folk derude af, hvor hul og tom Hugo Mortensen en herinde i, og så lukker det hele ned med tordnende drøn. Men så har jeg jo haft det sjovt i mellemtiden. Jo. Det har jeg. Og hygget mig med masser af flinke mennesker. Og hende her, jamen, jeg glemmer aldrig nogensinde hendes øjne. Hun var simpelthen så pæn. Jeg kan godt fortælle jer, mandolinerne, de spillede løs inde i mit hule bryst. Er en romantisk musik, jamen, altså, jamen, ja. Så skulle du se en til julefrokosten, du. Hugo, ved du hvad, vi skal nok sende hende mange varme hilsner fra dig, når vi møder hende op på gangen, når vi skal ned til frokost, ikke? For hun var godt. Møder I hende? Ja. Vi har lært hende meget af det, hun kan, faktisk. Ja. Nej, I. Ja. Hun er rigtig, rigtig flink. Ja, Hugo, det er hun. Og så tænkte jeg bare lige, at jeg vil også bare lige sige, at jeg synes, at det var godt, de havde fået fat i Per Larsen til dig, fordi noget af det første, vi jo hørte fra dig, det var, at du måske i virkeligheden ikke lavede så meget, dengang du var inde ved politiet, modsat Per Larsen, ikke? Ja, så. Men Per, det er jo fordi, han ville jo gerne tegne et positivt billede af mig. Det, sådan er han jo nok. Så han ender nok ikke at sige, at han er en rigtig doven Lars. Men altså, det tror jeg, det kan han ikke få sig til. Men altså, men så længe vi kender sandheden, Hugo, så... Ja, vi kender sandheden, men vi holder den mellem os.
Ja. Lige præcis. Der er ingen, vi siger sgu ikke til nogen. Nej, det gør vi ikke. Hugo? Det gør vi ikke. Kan du have en fortsat rigtig, rigtig dejlig dag? Det var simpelthen så hyggeligt, som altid, at snakke med dig. Jamen, i lige måde kan I også have det godt. Ja, tak. Det er godt. Hej. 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 Det var Hugo. Alt kører for Hugo i øjeblikket. Det kører på skinner.